Hej og velkommen til Panda Convention. Jeg hedder Dennis, og nu vil jeg gerne præsentere for vores helt nye videokamera W850 med dobbelt kamera. W850 har 20x optisk zoom og wifi. Derudover har den masser af nye funktioner som Full HD Slow Motion. Den har endda også dobbelt kamera, som lader dig filme fra to vinkler samtidig. Nu håber jeg, I har nydt præsentationen af vores W850. For mere information, besøg panasonic.dk.